Xin hello. Stop! Ja, det er slet ikke sådan, jeg har tænkt mig. Jeg kan ikke lide den firkantede rytme. Den må synge som serenade. Habanera rytme. Dagen med sit klare skæg ryber alting for en vær. Natten med sin korpe skærmer elskovens leg. Morgens blege himmeltegn sejler over landevej. Alle tyst og stille, hvor jeg vandrer med dig. Hvor underlige måder du gemmer i dit smil. Og øjne der forstår det, o elskendes profil. De smiler til hinanden, det er som om de vil, at kærligheden lever i evighed. Og når min unge elskede dit lys beskinder, hun synes mig den skønneste blandt alle kvinder. Hun glider som en stråle i hjertets kammer ind, til kærligheden vågner i morgen. På balkonen. Vil de forsvinde, og det straks, ellers skal jeg komme efter dem. Lund! Lund! Jeg vil, herr direktør. Har jeg ikke sagt, der ikke må være uvelkommen i teateret? Vil du øjeblikkelig gå op og få velkomne til at gå? Jeg vil. Snakker om det. Kom. Nej. Hvorfor har du været så urimelig i dag, skat? Jeg er aldeles ikke urimelig, men du tror efterhånden, du kan byde mig alt. Ja, selvfølgelig. Hvad? Alt, hvad der er godt, naturligvis. Godt? De to bedste skets har du givet til Gerda, og nu har du indlagt en smørtenor til den eneste melodi, der duer. Ja, hold nu op, Nana. Du har de fire bedste numre i revyen. Har jeg det? Jamen, dem må du som gerne beholde for dig selv, for de ligner hinanden alle sammen. Nå, det gør de. Vil du så være venlig at høre efter? Her har vi manuskriptet. Hør nu godt efter, hva'? Du har et nummer, der, hvor du er cykelbud, et, hvor du er spanierinde, et som tosset jysk pigebarn og et som Jeanne d'Arc. Hvis de numre kommer til at ligne hinanden, så er jeg lige ved at kunne gætte, hvem der har skylden. Nå, det er altså mit talent, du betvivler. Nana, hvad er det egentlig, du vil? Jeg vil have noget nyt og bedre stof, ellers nægter jeg at spille. Lige før premieren, det er kontraktbrud. Nej, slet ikke. Jeg kan sikkert få en sygemelding. Mine nerver har det aldeles ikke godt, og jeg kan meget nemt få et nervesammenbrud. Tænk over det, kære Knud. Nana, hør nu her. Lad os gå ud og spise middag sammen. Tak. Jeg er ikke sulten. Nana, lad nu være med at være sær.